En helt ny bank ser nu dagens lys. Efter måneders ombygning åbner vi i dag dørene til fremtidens Jyske Bank. Du vil blive modgiver ved den nye spørgbar, hvor du kan spørge dagens vært om alt. Og måske får du en lille præsentation af de mange muligheder, eller bliver ført videre ind i butikken. På fladskærmen kan du hente ny viden og inspiration. Kassen er omdannet til en pengebar. På væggen bag pengebaren præsenteres aktuelle produkter, både som fysisk udstilling og den store fladskærm. Området mellem de forskellige barer hedder marked. På Temaøen kan du tage de nye fysiske produktpakker, og som i en rigtig butik kan du kigge på varerne og lade dig inspirere. Stemningen fortsætter ind i mødelokalerne. Her er det scorerummet, hvor du kan spille bordfodbold med din rådgiver. I alle mødelokalerne er der en interaktiv skærm med touch. Din rådgiver kan skrive direkte på skærmen og nemt gennemgå beregningsprogrammer sammen med dig. Jyske Bank. En anderledes og uhøjtidelig bank.